Kom det med. Jeg sveder. Hey. Christian, der skal være lyd på, du idiot. Rasmus, har du slået en? Nej, det var sur. Hvad er den her til? Nej, Victor. Lad være råd med den. Det er ikke min. Det er heller ikke min fars. Hvad fanden er det så? Så må det være min. Nej, Victor, det er Charlottes. Lad den være. Christian, sov. Sleep. Sov. Jeg har en støvsuger her, ikke bange for at bruge. Du skal nok ikke ligge med ansigtet ned i armlænet, og vi skal finde dine øjne. Jeg sagde øjne, ikke øjne. Ikke øjne. Øje. Jeg siger, du skal dreje hovedet. Og du har altid sagt til mig, Victor, aldrig kigge ind i kameraet. Men det skal du. Du skal heller ikke kigge ind i kameraet. Nej, det er klart, hvis der er blitz på, skal man ikke kigge ind i kameraet. Så kommer der blitz lige i Du øjnene. skal kigge sådan ind i stuen, men du skal gå ind i kameraet. Ja, bare gå ind sådan. Ja. Boom. Okay. Kom så, Christian. Fuck, det er hardcore film. Godmorgen, Christian. Hvor lang tid har du filmet? I cirka 43 sekunder. Ja, så 1 minut før. Kom nu. Victor, stå stille. Hvad med larm? Jeg er bange for Victor. Dam. Jeg er bange for Victor, når han er ude i køkkenet. Christian, lig dig til sove. Godnat. Victor, kom og se optagelserne. Til... Han laver et eller andet. Du skal ligesom have åbne øjne, før du kan falde i søvn. Jeg har også åbne øjne. Wow, det er ikke tydeligt. Åbn den helt op. Kig på fjernsynet, Tumpe. Hvad er det smil? Så fald i Smiler søvn. ikke. Fald i søvn. Du skal se mere kedelig ud. Sov! Hvad så, vel? Lige om lidt kommer Mohammed og jagter. Ikke Mohammed, Mohammed. Ja, det er fordi, der mangler bogstav. Kom nu. Hallo, kan vi ikke lige lade være med at snakke under? Okay, prøv forfra. Hvad synes du er sjovt? Jeg filmer. Nu. Victor, skriv med dig. Nu skal jeg have briller på. Det er min fars briller, det der. Okay, sov. Drenge, tag sammen. Og Christian, sov. Sleep. Victor. Hvad? Luk nu de øjne. Vi starter nu. Vi har glemt nok for det inde på værelset. Skrid. Så Christian, han er lige der. Ikke godt. Hvad? Sov for helvede. Victor! Victor, lige her. At du filmer. Ja. Action eller sådan noget, så film. Ja. Det skal jeg nok styre. Jeg fucking filmer, bitches. Du skal bare lukke øjnene. Så læg kniven fra dig. Victor, der er sammen. Hvad så? Hvad laver han? Han henter en endnu større en ud i køkkenet. Tag nu bare sammen. Ja, tag dig sammen. Jeg kan ikke sove med Victor. Er du klar, Christian? Jakob! Sluk det fucking fjernsyn. Fucking æg. Hey, hør de fucking æg. Så hør bare en gang til, så kommer nu, så smasker jeg alt sammen. Forstår det, vi kan ikke forstå det, så prøv fucking at sove. Uden nok. Hvor de går skole hen? Wow. Kom videre. Nej, Victor. Lad den være. Sådan. Dam. Jeg får aldrig øjnene og kigge ind i. Hvorfor kigger du sådan i kameraet? Det er dumt. Det skal være jo sådan lige foran øjnene. Hvad har du i hånden, Victor? Dam.
Fjern den kniv. Jeg har ikke nogen kniv. Hvem har en kniv? Jeg ser ikke nogen kniv. Du har nogen kniv, jeg ser ikke. Den du har siddende i ryggen lige om lidt. Okay, skal jeg være lettet, eller hvad skal jeg? Ja. Hej Christian. Sov nu Christian. Og vi skal tage lidt sammen til det. Ja, jeg har taget mig sammen. Mhm. Du skal være tættere på øjnene. Jeg kan ikke se noget. Sådan der. I siger bare til, når jeg skal finde. Men du skal ikke stå der. Dam dam. Værsgo. Du skal ikke smile, når du sover. Det kan jeg Især ikke. ikke, når du vil blive ramt af en bus. Kom så. Bliver ramt af en bus. Victor, det var kaste tingene. Så kaster du med ting. Okay, vågn. Vågn, blev det sagt. Perfekt. Prøv lige igen, hvor du ser sådan rigtig chokeret ud.